Hej alle sammen, og jeg er velkommen til den her video. I dag der skal vi smage på noget ulækkert drinks, som vores venner har lavet. Hvis I vil se, hvordan de er blevet lavet, så kommer det her. Okay, vi kan lave sådan en klam drink til Matt og Yoshi. Og vi putter noget ketchup og noget her flydende margarine i. Og noget senap. Det bliver sådan noget klap noget her. Wow, det er ulækkert. Ja, på den alverden til det der i. Jeg kan dufte ikke så klart. Ej, nu er det ikke sådan noget med. Og så putter vi lige nogle stykker ost i, fordi Mathias hader ost. Og så putter vi lige lidt fløde i. Nej, ikke så med ost. Og vi har lige siddet sådan noget her. Vi ved ikke hvad det er, men det stinker i hvert fald helt vildt. Nu kommer lige lidt appelsin i. Se, det ser virkelig klamt ud. Frugtfarve i, gul frugtfarve. De putter lidt cayennepeber i, det er meget stærkt noget. Den går mig til færre sådan. Så. Nu lader vi det lige glas. Det gør vi lige. Og vi ved ikke, hvad der er i og sådan noget. Så vi har en bræk den her. 3, 2, 1, nu. Hvordan kunne du det? Ej, føj. Er der hundemad i? Ej, der er det der ostliv. Det der kommende. Ej, føj, jeg vil komme. Og så... Ja, vi er tilbage, og jeg skal lige drikke det her. Den fik ikke den hele ned. Kom så. Det er lækkert. Du er købt på. Bare bælg det hurtigt ned. Hvis du virkelig ikke kan klare med altså. Føj. En skyld. Jeg kan virkelig ikke mere. Okay, så lad være. Du skal ikke få det lort til. Ej. Okay, I skal lige give bedømme drinken. 1-5. Og en stor træer. 2,5. Hvis I har lyst, så må I gerne skrive i kommentaren, hvilke video I gerne vil se. Skal I huske at like videoen og subscribe på vores kanal. Hej hej.